Så blev det alligevel jul. Det har været anstrengende at nå her frem til, og julefreden den har lidt for tidligt sænket sig, og måske også lidt mere, end vi egentlig kunne ønske os. 2020 har været et meget, meget underligt og forfærdeligt år på mange måder. Men det lysner, og vi kan se frem til, hvis vi ellers strammer ballerne nu og overholder de restriktioner, der er lige nu, så ved vi, at det virker, og dermed kan vi se frem til, at vi kan få smittetallene ned, og så ved vi jo, at der venter vacciner på os i første halvår. Så lad os nu stå sammen om det. Det er blevet jul, og jeg vil gerne ønske jer alle sammen en fredfyldt og rigtig god jul. Når man så lige kigger over 2020, så er det jo ikke skidt det hele. Rent faktisk, når man kigger på Sønderborg Kommune, så har det igen været et rigtig godt år for Sønderborg Kommune. Der er selvfølgelig fokus på alle de mange ting, som blev aflyst. Men man kan også vælge ved, at 2020 var 100 år for genforeningen. Altså, at vi fejrede, at vi er en del af Danmark, og vi ærede dem, som for 100 år siden sørgede for, at vi er det. Det var en stor ting, og heldigvis fik vi også lejlighed til at markere det trods alt. I Sønderborg Kommune der går udviklingen videre, og jeg synes faktisk, vi har mange ting at glæde os over. Turisterne de valgte Sønderborg til, det kan man godt forstå. Så vi har haft flere turister i Sønderborg Kommune hen over sommeren end nogensinde, tror jeg. Så på den front har Sønderborg markeret sig, og jeg forventer, at det både vil strække ind i 21 og fremad, at vi bliver mere og mere en attraktiv turistkommune. Det gør vi, fordi vi satser på det, og i det kommende år der vil vi også se nye projekter, som peger i den retning. I sommer indviede vi dette her i den kongelige køkkenhave i Gråsten. Et fantastisk projekt, som jeg er vanvittigt stolt over, at vi har kunne etablere sammen med kongehuset og andre gode kræfter, og et meget populært projekt. Vi har netop for få dage siden fået udpeget Nordals Naturpark, et stempel, som gør, at Nordals nu er på landkortet, og også ud fra et naturmæssigt hensyn, vil blive meget attraktivt. Når vi kigger ind i 21, så forventer vi at tage første spadestik til det, der hedder ferieresort på Nordals. Vi arbejder videre med den erhvervsudvikling, som har vist sig at være meget stærk i Sønderborg lige pt. Alle målinger viser, at den erhvervsservice og den pleje af vores erhvervsliv, som vi har arbejdet på i flere år, den giver nu pote. Ikke kun i forhold til nogle rangliste, og det går godt, men også i forhold til, at der er rigtig mange, som gerne vil investere i Sønderborg. Det er dejligt. I det kommende år vil der også ske ny udvikling på boligområdet. Vi fra kommunens side har nye udstykninger på vej, både i Vester Sottrup, i Nybøl, i Ringenæs. Og andre boligforeninger og private sørger for nye spændende boliger i Egernsund, i Vollerup, i Midtbyen, JF-grunden på Linde Allé. Så også på den front er der en god udvikling i gang. For få dage siden overdrog Sønderborg Kommune Sønderborg Lufthavn til et nyt selskab. Og vi vil, når ellers coronaen klinger af, sørge for at udvikle Sønderborg Lufthavn og gøre det attraktivt for luftfartsselskaber at flyve ind og ud af Sønderborg. Og så investerer kommunen i det kommende år rigtig, rigtig mange penge, ikke mindst i vores skoler. Vi har reserveret rigtig mange penge. Over 100 millioner kroner til renovering af bygninger rundt omkring i kommunen. Så på den måde så kan jeg glæde mig, og det håber jeg, at I gør, til et rigtig spændende 2021. Vi skal igennem den her sundhedskrise, det kommer vi, og så går udviklingen og det gode liv
videre. Det er jeg helt overbevist om. Jeg vil gerne endnu en gang ønske alle sammen en glædelig jul og et rigtig godt 2021.